Skal vi lade rapportagen tale for sig selv? Ja, lad os gøre det. Om ikke andet, så møder nok. Det er jeg. Der, Peter skal igennem, og så siger... Også meget mandet. Sukkeren er blevet meget mandet. For så lige i dag, hvad laver du? Afbryder Sina lige i dag. Hvad f*** laver du, Peter? Så se, ligger du... Op på... Sidder du også nu med spredte ben og tager dig skridt i... Prøv at du... Sina blomstrer. Kæmpe... Jeg er virkelig ked af, Sina. Jamen, alle det. Kan du tage dit... finger og tryk på knappen. Ja. Fortæl os, hvad vi skal høre. Ja, vi skal møde... Ikke søde på den måde. Nej, det er også patronizing. Okay. Dygtig... Ah, satan. Sina, hvad er det, vi skal høre?